Kasper Hansen. Der er ikke noget MC længere, men jeg passer chancen. Jeg går all out, I ikke engang halv på kanten. Man skal være velformuleret for at klaske janten. Ikke bare punchlines, men karate kicks. Kan du klare det shit, så gør det som karate kid. Wax on, wax off, sagde Mr. Miyagi tit. For øvelse gør Mester Flow er ikke afligt. Få din røv på prøv eller pis af. Jeg er så træt af så mange, var klar og flis af. Åbn en bog og gør dig klog på musiksmag. Ellers deler vi alle den samme pizza. Tænk over det, er I virkelig klar på at lave rap til noget, alle bare kan starte på. Flot, I kan rime, så mangler I bare flowet. I kan jo ingenting, når først jeg overtager showet. Hvis jeg sagde I minder mig om en robot med en abe i, ville I så tabe tid? Er de likes I har på YouTube og Facebook? Altså, hvis jeg sagde I minder mig om en robot med en abe i, ville I så skabe magi? Eller blive ved med at være et echo, echo? Din beskidte mund, og husk nu at bruge sæbe. Eller det ender med, at du bider i det sure æble. Spytter så hårdt, at jeg ikke længere kan bruge min kæbe. Ikke mod bøsse, for vi alle sammen homo sapiens. Når I tager det cyphers for at komme op i rang. Og det blev lort, taget om for 8. gang. Lige blev myndiggjort, men stadigvæk et voksen barn. Og det blev lagt ned, præcis som en boksekamp. Til jammekasser, og jeg blev fucking ramt. Så jeg skulle sove den ud, for at jeg kunne komme i gang. Om det er det rykker, der er dobbelt chance. Din skøn musik, den går bare folk for blank. For jeg kan læse dig, jeg ved du ikke er spor klog. Alt og enhver, de kan slå op i en ordbog. En dansk rap er død, det er ikke noget, som jeg tror på. Kan jeg slå de stykker, overtager det store show. Hvis jeg sagde I minder mig om en robot med en abe i, ville I så tabe tid? Er de likes I har på YouTube og Facebook? Altså, hvis jeg sagde I minder mig om en robot med en abe i, ville I så skabe magi? Eller blive ved med at være echo, echo? Thank you.